DTU Skylab fungerer som community for alt innovationsrelateret på DTU. En platform for udvikling og udveksling på tværs af fagligheder. Som flagskib for DTU fremstår Skylab som en innovation for både studerende og virksomheder. Et konkret eksempel på det afgørende samarbejde mellem uddannelse og erhvervsliv. Vi er i dag på DTU Skylab, som vi tegnede i 2014, som er en læringsbygning, som er en renoveret værkstedshal på DTU i den sydlige del DTU. Det særlige ved DTU Skylab, det er egentlig, at den er meget karakteristisk forskellig fra resten af DTU. Og på den måde har den skabt sig sådan en egen situation, en destination på DTU. Når man kommer ind, så oplever man en meget uformel stemning. Den er dels præget af, at man kan orientere sig. Der er masser af transparente rumligheder, så det betyder egentlig, at man kan både være sig selv samtidig med, at man kan være en del af de aktiviteter, der foregår. Der kan være på samme tid forelæsninger, gruppearbejde, værkstedsarbejde, møderum, som vi ser bag ved os her. Så det betyder egentlig, at huset faktisk kan indeholde mange forskellige ting på samme tid. Og det er det, der gør huset fantastisk uformelt. Og som Mikkel, som er direktør, siger, der er plads til at fejle. Så det betyder egentlig, at huset i sin karakter er utroligt tilpasningsdygtigt. Altså, at man kan faktisk gøre mange ting. Og det betyder også, at akustikken, det er jo faktisk indpakket i akustik, sådan at vi sikrer, at alle de der initiativer, de kan foregå fuldstændig sådan synkront, uden at man forstyrrer hinanden, men bare føler, at man er en del af et større hele.